Hvilken barndomsminde troede du var uskyldig, men kom senere tilbage for at hjemsøge dig? Mens jeg voksede op, havde jeg forfærdelig astma, men min mor havde aldrig råd til at købe den inhalator, jeg havde brug for. Jeg havde intet andet valg, så jeg led mig igennem det, og jeg hostede lungerne ud hver dag, indtil jeg var 9 år. Det blev så slemt nogle dage, at mine lærere konstant bad mig om at forlade klassen i skolen, og når jeg kom hjem, fortsatte jeg. Min mor og jeg boede sammen i en lille kælderlejlighed, og vi måtte sove i samme værelse. Hun kom hjem udmattet fra arbejde, men når hun lagde sig til at sove, kunne hun ikke. Jeg holdt hende vågen, fordi jeg ikke kunne stoppe med at hoste. Men selvom hun ikke kunne sove, vidste jeg, at hun stadig elskede mig. Min mor havde virkelig dårlige mentale sundhedsproblemer, men nogle nætter, når jeg ikke kunne stoppe, kom hun hen og begyndte at kramme mig rigtig hårdt. Hun klemte mig så stramt, at jeg bogstaveligt talt ikke engang kunne trække vejret. Og jeg troede, hun bare ville berolige mig. Jeg troede, hun bare elskede mig meget og ville kramme mig stramt, så jeg ville ikke fortælle hende, at det gjorde ondt, fordi jeg ikke ville såre hendes følelser. Jeg fortalte hende bare, at jeg elskede hende meget, og efter jeg sagde dette, græd hun rigtig hårdt, før vi faldt i søvn igen. Nu hvor jeg har mit eget barn, indser jeg, hvor svært det er at klemme nogen så stramt, at de ikke engang kan trække vejret. Og nu ved jeg, hvad der skete. Min mor blev så frustreret over, at jeg vækkede hende, at hun ville prøve at klemme mig, så jeg ikke kunne trække vejret, for at få mig til at besvime, så jeg endelig ville stoppe med at hoste. Når jeg fortalte hende, at jeg elskede hende, stoppede hun og begyndte at græde af skyld.